indiske film. Mamma! Mamma! I morgen er farvet mit hår grønt. Er det i orden? Ja, ja, skat. Er du sikker? Ja, ja, skat. Jeg elsker indiske film. De er så gode. Mamma, mamma. Hvad er der, skat? Jeg vil ikke giftes med min kusine. Jeg vil gerne have Bettina. Okay, skat. Og giftes med en. Okay. Sikker? Selvfølgelig, Eska! Sissi, hvordan de danser. Jeg elsker det. De danser så godt. Øj, jeg elsker det. Åh, og sige... Hvad er der, Eska? Du ved, jeg elsker dig rigtig meget, ikke? Ja, Eska. Jeg vil gerne til fest i aften. Okay, Eska. Det er du sikker på? Okay. 100%. Okay, men sig hvordan... Ved du hvad, ham der Ron, han er rigtig dum. Ja, ja, den er god. Jeg, den er god. Er så ja. Sur på ham. Ja. Han er hele tiden... Dum i den her film. Er du stadig oppe? Hvor har du været henne? Jeg har været til fest. Hvad du mener, du har været til fest? Sammen med hvem? Bettina. Hvem er Bettina? Jeg har da også fået lov til at farve mit hår grønt i morgen, ja. Jeg forstår ikke. Hvem har givet, har du talt med din baba? Hvordan ved du det? Jeg har talt med dig. Med mig? Ja. Du har ikke talt med mig. Hvornår du har talt med mig? Jeg har været her hele dagen. Det der, du så din Bollywood, halla, jeg ved ikke. Med ham der Khan der, du synes er vildt lækker. Som det lyder klamt i mine ører, men ja. Hold din kæft, du luver! Du ja. Har slet ikke... Og hvem er hende, Bettina? Du skal giftes med din kusin. Bare vær, gå ud med kusin? Dig. Ud med du dig. Siger til mig, halla, hvad skal jeg gøre? Jeg siger, halla, det... Ej, så hold op med at se de der Bollywood. Hold din kæft! Skal jeg få du skal det? Ikke snakke om min Bollywood. Jeg elsker Bollywood-film. Rana Grim! Rana Grim! Hej, Esker. Okay, Esker. Jeg suger en rigtig... Hvad du laver? Jeg er på min mobil! Jeg suger en rigtig god pige til min søn. Du kan se ham her. Han er ikke så høj, så du skal helst ikke være høj. Må gerne være dværg.